Bye bye. Have a seat. Thank you. Så hedder det som måde Kuran. Og simpelthen så starter jeg lige morgenen med, at der er en fugl, der vælger at skide på mit kamera. Udover det hele på kameraet. Men så har jeg fået det vildeste af jer. Men I ved godt, hvad man siger omkring, at når en fugl skider på hende. Det bringer held og lykke. Og held og lykke til mit kamera. Det kan kun betyde én ting. Okay, så det her det er vores ride to Kuran med Bonzo. Helt afgjort en lille båd her. 7 timer som bådflygtninge. Det skal nok blive hyggeligt. Meget fornemt, så får vi altså lige at dem måltid mad ombord her. Det havde vi ikke regnet med. Så overlevede vi første halvanden time på båden her. Det er faktisk slet ikke så slemt som man sad rigtig presset dernede på det yderste dæk, men man kan heldigvis være ovenpå, og så er der et dæk, hvor man kan ligge, og så kan man ligge og sove lidt forskelligt. Så det er faktisk okay. Så ramte vi altså land her efter 7,5 time. Godt 7,5 time. Okay, så velkommen til Kuran. Umiddelbart ligner en Kuran-by her, der er rigtig meget slum og sådan noget. Håber, at man kan finde et sted at sove her. Faktisk var det en virkelig flot tur hertil. Vi kom forbi virkelig mange øer, og på hver af de øer her, der er altså den vildeste paradisstrand. Hvis du virkelig leder efter at have din egen lille private paradisstrand, så tror jeg virkelig, at Kuran-området her er stedet at komme til, fordi der er det virkelig muligt at finde sådan et sted. Og mig og Katrine, vi laver også lige en klassisk med at gå ind til byen, der er cirka en halvanden kilometer. Så sparer vi pengene for en taxa og for en tricycle. Er de mon tvillinger? Store spørgsmål. Så velkommen til vores lille guesthouse her i Kuran. Det fandt vi altså efter at have været ind og spurgt nogle forskellige steder om. Det var det billigste, vi kunne finde. Det kostede 1.500 pesos, så ikke fordi det er specielt billigt for jer. Det er lidt over 200 kroner. Så helt sikkert ikke til den billige side. Men til gengæld har vi også dejligt rum med varmt vand, og der er aircondition, og det ser fint ud. Det her får man for 200 kroner her i Kuran. Ikke prangende, men det er fint. Så det her det er altså Kuran City, en meget lokal by, må man sige. Ikke så mange turister her. Vi når altså nok ikke gennem sådan alt for meget i dag. Klokken den er allerede ved at være klokken egentlig 5 eller sådan noget i stil. Og solen går snart ned, desværre. Men det vidste vi også godt, at i dag det blev også bare endnu en dag, der gik med transport, og så skal vi lige have klaret nogle ting med at betale nogle flybilletter og sådan nogle ting. Og allerede fra i morgen, der lover jeg, der kommer der virkelig til at ske noget fedt. Jeg er et fedt sted, det her Kuran. Nu er vi så kommet ind på en lille kaffebar her, hvor vi lige har siddet og fået en iskaffe. Og jeg sidder og prøver at uploade den af min video, men nede er det svært lige så langt som herinde, som det er alle andre steder. Lidt ærgerligt. Sådan er det. Ja, de skrev faktisk... Folk de helt oppe på køre nettet. Og de skrev faktisk, at de mange steder havde været ind og spørge herinde, hvordan de havde så godt net. Fordi de forstod det simpelthen ikke. Men de har simpelthen en download speeder, der hedder 0,28 megabyte per sekund. Det er rigtig, rigtig, rigtig langsomt. Det er det langsommeste, vi oplever faktisk hernede. Det er lige så langsomt, at jeg tror. Ja, det er ikke langsommere egentlig. Vi låste altså lige os selv ude her. Vi havde lukket døren, og så var den var åbenbart et eller andet sted her omkring. Som betød, at da vi gik ud, der havde den sat sig ind foran den her. Og så kan man jo ligesom ikke komme ind på nogen måder, medmindre at man kan komme ind i rummet. Så jeg valgte simpelthen lige at tage vinduet. Jeg klatrede lige hele vejen op herude, for at komme ind til vinduet. Sådan. Jeg er så glad for, at vi er her på Kuran. Jeg glæder mig sindssygt meget til i morgen. Det bliver en vanvittig fed dag. Jeg glæder mig så meget til at vise jer paradis her. Bare når man kigger rundt omkring, der er så smukt, og der er så mange ting at se på. Så godnat alle sammen. Ses i morgen. Morgenfolk har altså virkelig haft det rigtig, rigtig skidt her hele morgenen, men haft det skidt? Nej, jeg har ikke haft det særlig godt, og jeg har det heldigvis stået bedre nu. I dag der vil vi altså rundt og kigge her på Kuran, der er så sindssygt meget at lave her på Kuran, så de 5 dage, som vi har, det er faktisk næsten for lidt. Vi kunne godt have brugt endnu længere tid her. Men jeg tror, at i dag der leger vi en scooter, så kører rundt og kigger her. Omkring der skulle også være rigtig mange flotte ting, så det tror jeg, det bliver planen i dag. Så det er motorcykeltid. Life for the day. Everything makes more.
vi bliver altså nødt til lige at holde en pause her på halvvej. Der er så smukt på over udsigten. Det er virkelig sjovt med de her bjerge her. Det ligner sådan noget halv ørken faktisk. Og så er det bare så en masse toppe. Det minder måske lidt om Chocolate Hills egentlig på Bohol, som vi har hentet. Bare at det her, det er faktisk endnu smukkere landskab. Det her, det er altså simpelthen en hovedvejen rundt om Coron. Det siger bare lidt om vejenes standard her. Det er virkelig dårlig vej. Og når man skal ned af sådan en vej her, og det er bare sådan noget sand grus nærmest. Sådan noget her. Og så på to hjul. Og når man bremser samtidig, så har der altså en tendens til at skride lidt nogle gange. Og det bliver sådan lidt halvfarligt, fordi så hvis først begge hjul de låser, så er der altså kun én vej, og det er ned i asfalt. Jeg elsker allerede på Run efter kun at have brugt én dag her. Der er så smukt i. Klokken den er så meget nu, så vi skal faktisk snart være tilbage ved scooteren. Så vi kører bare hjem nu her desværre. Det var en lang scooter ride hjem der fremme. Men også noget af det smukkeste jeg nogensinde har set at køre den der tur der. Desværre på turen hjem der begyndte jeg at få det rigtig rigtig dårligt igen. Og jeg er heller ikke helt på toppen nu, så jeg tror lige vi går op og ligger i en time. Det var nok det for det i dag. Vi er fuldstændig smadret, og jeg håber virkelig bare at min sygdom den går væk her efter jeg har fået sov en god nat. Klokken er ikke mere end snart 9, men jeg tror på at det bedste vil være lige at få sovet igen nu her. Uanset hvordan jeg har det i morgen, så skal vi nok komme til at lave noget vanvittigt fedt i morgen. Jeg glæder mig virkelig meget til i morgen. Ses alle sammen. Ja, det er rigtig godt.